Vi er jo vi er utrolig glade for, at vi er kommet hertil nu, som vi er. Om få dage, den 20. marts, der er vi færdige med at flytte til Gødstrup. Vi skal lige have den anden halvleg af flytningen gennemført, og det er det, vi vil prøve at fortælle lidt om i dag, hvordan vi griber det an. Vi var jo så dygtige og heldige, og hvad det nu er, at vi fik gennemført en flytning fra Holstebro til Gødstrup, som forløb helt fantastisk. Planerne de holdt næsten, og med næsten der mener jeg, at vi kom jo noget foran, så vi var færdige med at flytte patienterne midt på formiddagen, hvor vi har regnet med, at det skulle være midt på eftermiddagen. Det var en utrolig god oplevelse, og det vi nu vil arbejde på, det er, at vi skal have en lige så god oplevelse i forbindelse med flytningen af Herning. Vi vil ikke love, at vi er færdige i løbet af formiddagen med at flytte patienterne, men vi vil love, at vi er lige så velforberedte. Hvad hedder det? Vi er utrolig glade for den måde, som patienter og pårørende og personalet har taget imod Gødstrup. Dem, der er startet derude, og de patienter, som er begyndt at blive modtaget behandling derude, har taget hospitalet, det nye hospital, til sig med på meget, meget flot vis. De ser, og vi ser, vi mærker det kvalitetsløft, som Gødstrup er. Det er selvfølgelig også et nyt hospital, hvor der stadigvæk er fejl og mangler. Og det arbejder vi med, og der er håndværker på. Og det er noget af det, der gør os glade, det er at se, hvordan både patienter, pårørende og personale har sådan det finder vi ud af, attitude over i forhold til. Vi står det igennem, at håndværkerne måske forstyrrer os, og så glæder vi os til, at de lige om lidt er færdige med at hjælpe os med de fejl og mangler, som stadigvæk er og vil være i så stort et byggeri, som Gødstrup er. Samme det finder vi ud af tilgang, ser vi også i forhold til de åbenlyse ting, der opstår, når man skal flytte ind i en ny fysisk ramme, ny bygning, møder nye teknologier og skal løse opgaver sammen med nye naboer. Det giver anledning til at snakke om, hvordan er det lige, vi skal gøre her, og det skal vi finde ud af sammen. Det er vigtigt, og det glæder os også at se, hvordan vores personale, patienter og pårørende, spiller sammen for at få det til at lykkes. Det kræver meget af den enkelte, at være i det og rumme det. Vi er jo et hospital, og vi elsker at have styr på alle detaljerne og sikkerheden. Og når vi så står i en ny kontekst, så kan man godt lige blive bragt lidt ud af den sikkerhed. Og det der vil vi helst ikke være. Vi vil have styr på det, og det har vi og får vi. Vi glæder os som sagt rigtig, rigtig meget til, vi på søndag den 20. marts er flyttet ind i det nye hospital. Vi glæder os til at komme under samme tag. Vi glæder os til at få samlet kræfterne der. Vi glæder os til, at vi kommer endnu tættere på et endnu tættere samspil med psykiatrien. Claus Gravesen, som skal repræsentere psykiatrien, han kommer lige om lidt. Og den gevinst, der også ligger i det, ser vi rigtig meget frem til at kunne høste. Hvad hedder det? Programmet for den næste lille time, det er, at lige om lidt, så vil Jakob, vores leder af flytteenheden, han vil fortælle lidt om, hvordan vi har grebet flytteopgaven an. Jason, you will share with us how you and your team from Healthcare Relocation will help us again. Jakob, du fortæller lidt om rækkefølgen, og Rikke, du fortæller os lidt om rækkefølgen, og hvordan patienterne de kommer til at opleve den her væsentlige flytteopgave, kortere i afstand i sammenligning med Holstebro, men stadigvæk en betydelig opgave. Så vil Claus fra psykiatrien sige noget om, hvordan vi håndterer flytningen af de psykiatriske patienter. Jeg siger en lille bitte smule omkring styringen af processen, og så Finn, du vil sige noget omkring præstens muligheder for at
være med og lytte med, se med i forløbet. Og så er der mulighed for interview bagefter. Okay. Jakob, ja. Ordet er dit. Yes. Vi stod her for nogle uger siden i en tilsvarende chance i Holstebro. T-shirten var lige pakket ud af posen og helt glat og skarp. Så står vi her igen. Den her gang er den blevet vasket nogle gange. Den er dog nystrøgen, og vi er lige så skarp den her gang, som vi var i forhold til Holstebro-flytningen. Som Poul siger, så havde vi en meget succesfuld flytning af Holstebro ud til Gødstrup. Vi var allerede foran næsten efter den første dag, og sådan fortsatte det hele vejen igennem. Så det gik meget mere glidningsfrit, end vi havde regnet med og turde håbe på. Og det viste jo bare over for os, hvor velforberedt vores klinik var, hvor velforberedt de tekniske fag var, og dem vi havde til at hjælpe med at flytte, altså for eksempel HCR, og de eksterne leverandører havde virkelig lavet deres hjemmearbejde, og det kunne man se. Vi har jo ikke haft mulighed for at kunne afprøve det inden, så det var meget med at planlægge og fortælle tingene igennem. Så nu er vi i fuld gang med at rulle pladerne ud igen, ude i Gødstrup på gulvet derude, og gøre klar til flytningen både her og i Gødstrup. Vi fandt ud af, mens vi flyttede Holstebro, at den organisering og den måde, vi gjorde det på, var robust, og det var en holdbar model, så den fortsætter vi med. Vi har lavet en del evaluering undervejs med alle de aktører, der har været med her. Det har vi brugt de her sidste 14 dage til, og sådan en sidste usid på at lave nogle små justeringer og lave nogle små implementeringer, hvor vi nu synes, det var relevant. Og vi har haft en dag, hvor vi har lavet erfaringsoverdragelse mellem de flyttekoordinatorer, som var med i Holstebro-flytningen, til dem, der nu skulle være med her i dag, her i flytningen. Nogle af de samme, og nogle være helt nye. Så vi kører efter den samme model med, at vi i den første uge flytter meget kontor og meget klinikarealer, og vi i den nummer to uge går tættere på, hvad skal man sige, de plejeområderne i sengeafsnit og begynder at tage noget mere OP-afsnittene. Claus kommer og fortæller lidt omkring psykiatrien, men det vi starter ud med på mandag, det er så set, at vi har hele psykiatriens klinikområder, som vi tager på en dag, og får dem flyttet ud til Gødstrup, og så flytter de her sengeafsnit parallelt med vores aktiviteter sammen. Den her gang, det der gør lidt anderledes den her gang end Holstebro-flytten, det er, at sidste gang flyttede vi jo fra et hospital i drift til et hospital, der skulle i drift. Nu flytter vi fra et hospital i drift til et hospital, der er i drift. Det betyder også, at vi har noget ekstra bemanding ude i Gødstrup, fordi vi skal have et andet flow derude, fordi vi har patienter, der går derude, vi har personale, der er i gang med at arbejde derude. Det kræver en tættere koordinering imellem de to matrikler, fordi sidste gang, jamen når vi nu var foran i Holstebro, så kunne vi jo bare stue tingene ud i Gødstrup og så få styr på det i den takt, vi nu kom til det. Nu er vi nødt til at sørge for, at man også ude i Gødstrup er klar til at kan tage imod tingene. Og derfor har vi også nogle ting, der måske har en lidt skarpere bagkant, end vi havde ved den sidste flytning. Så det er ikke bare business as usual. Vi kører med samme setup, men vi har en anden bevågenhed, fordi vi har nogle andre ting, vi skal gribe an på en lidt anden måde. Ja. Det var den fysiske flytning. Rikke, vil du fortælle lidt om patientflytningen? Ja. Jeg, der ikke har set mig før, så er jeg overlæge til daglig på operationsgangen, har lige brugt 14 dage på at få gang i operationsgangen i Gødstrup. Og så fortsætter vi så med en flytning nu her igen, og så arbejder jeg også ind på det præhospitale, så jeg har været vant til logistik. Og nu står vi her igen, og jeg kan kun sige, at det var en fantastisk oplevelse. Jeg har aldrig været med til noget, der har været så forberedt, så gennemtænkt, som den flytning, jeg var med til. Vi har selvfølgelig også haft god tid, men alle de personer, der har involveret, de har bare bidraget så meget, så det har været en virkelig god oplevelse. Min dag sidst, vi flyttede, var ikke så hård, som man kunne forvente, fordi at det kørte sådan set uden, at jeg skulle gøre noget særligt stort. Og vi var selvfølgelig glade for, at vi var nede i antallet af patienter, og det sker nok ikke helt det samme, fordi vi har et akuthospital, vi flytter nu. Sidst var det jo et mere planlagt elektivhospital. Men vi synes, det fungerede. Folk havde t-shirts på, folk mødte til tiden, og folk hjalp til.
Så lige meget hvilken opgave jeg bad om, så blev det løst hen ad vejen. Vi har nogle få ting, der skal ændres, men det er kun inden for sådan noget med kommunikation, så vi ved, hvem der skal ringe til hvad, men generelt er tilbagemelding for det personale, vil jeg lave en evaluering på, at de, der har været med i det, de melder ind, at de har været rigtig godt informeret og været godt forberedt. Og vi har også igen tilpas med personale, der skal ledsage. Så. Vi, altså sidst meddelte vi jo også, at vi skulle flytte 95 patienter, og det blev så til 50. Men vi er nødt til at planlægge, og vi har også et apparatur, der kan håndtere op mod de her 95% og 60 psykiatriske patienter. De tal, der står nedenunder, er de transportmidler, vi har indkøbt ekstra, således at det går ud over vores almindelige drift af regionens præhospitale indsats. Så der er indkøbt personale og lån ambulancer og liggende sygetransporter, de hvide ambulancer. Og til sidst er der jo så vel også nogle minibusser, hvor vi kan transportere nogen, der kan sidde i en kørestol. Dem har vi ikke mange af, fordi at på det tidspunkt, vi flytter, så er det jo de mest syge, der er tilbage. Så det bliver primært de her liggende transporter. Det, der betyder en X-ambulance, X-lars-ambulance, er de mest syge, eller de meget overvægtige, og det vil sige intensive patienter, nogle børn også. Så det er de transportformer, vi har. Og psykiatrien har tilsvarende nogle busser, og de har også mulighed for at ledsage med politiet, men det kommer det tilbage til selv. Vi har jo, som dem ikke var her sidst, men det er planlagt så detaljeret, at kørevejen har fra Herning sygehus til Høstrup sygehus er fastlagt. Alle patienter kommer fra deres afdeling og kører ned i vores modtagelse ud den vej, hvor vi i dag har flere indgange, men den dag der har vi så kun én udgang. Så alt foregår den vej. Det her det er den overordnede plan, ligner nærmest til forveksling det, vi gjorde sidst. Os, der har en opgave i flytningen, vi møder ind før kl. 4 om morgenen. Og der er de læger, der er ansvarlige for hver afdeling. Altså jeg er den overordnede ansvarlige for patientflytning, men jeg har ikke patientansvar. Det er de overlæger, der er udpeget fra hver afdeling, der ligger planer for, hvordan deres patienter skal flyttes efter vores instruktion, og vi har møder med dem hver dag op til flytningen. Men de skal melde ind til det, der hedder en rosterliste, til et rostermøde kl. 4. Der skal vi have lavet en liste med, hvilke patienter vi flytter på dagen. Og den liste, den laver vi dagene op til. Og der er selvfølgelig en masse, der bliver udskrevet, der kommer nye patienter ind, helt ind til vi flytter. Og så lukker vi så Herning sygehus, og det er en akutmodtagelse, som plejer at modtage rigtig mange patienter i løbet af døgnet. Jeg kan ikke tallet, men vi er over 50 patienter eller sådan noget. Så det er en meget aktiv akutafdeling, vi har her. Det er også der, vi normalvis får traumepatienter. Men det lukker vi kl. 5 om morgenen, og så kører de patienter ud til Gøstrup sygehus. Og vi er jo glade for, at vi har øvet os lidt derude i akutafdelingen med de patienter, vi plejer at modtage i det gamle Holstebro. Men i fremtiden bliver det jo så alle, altså færdselsuheld, rigtig dårlige patienter, de skal så modtages i Gøstrup fra kl. 5 om morgenen. Og så får vi ikke flere ind her på det her sygehus. Kl. 6, der har vi det, der hedder kick-off-møde, hvor vi mødes med alle dem, der er involveret. Det er alt fra portører, der kører patienterne rundt i huset, til ambulancefolk, ledsager læger, der ledsager patienterne undervejs, og vi andre, der er selvfølgelig også der. Og så går vi ud og gør klar. Og Jason, som taler lige om lidt, han styrer meget logistikken, så der kommer de rigtige transportformer op til afdelingerne, hvor jeg går ud og ledsager mine kolleger ude på afdelingerne, så patienterne kommer afsted i den rigtige rækkefølge. Og det var jo fantastisk at opleve sidste gang, hvor struktureret det var. Ja, og vi har skrevet en tidslinje der med 15.50. Nu siger vi jo midt på formiddagen, vi kørte den sidste patient ud af døren omkring 10:30. Men det tog jo også lidt tid, 40 minutter, inden vi har afleveret i Gøstrup. Så vi er jo ikke færdige, før at patienterne ankommer ud til Gøstrup sygehus. Så. Men i og med at kørevejen er meget kortere, så er det jo lidt nemmere opgave på den måde. Det er ikke så risikofyldt, fordi der kun er kvarters kørsel herfra. Ja. Rækkefølgen af afdelinger er fast besluttet, eller er bestemt. Det betyder, at vi tømmer børne- og ungdomsafsnittet først. Babyerne har vi flyttet i de dage, få dage inden, så vi har fødsler, og babyer de er allerede i drift i Gøstrup, inden vi flytter det her hospital. For det er endnu mere kompliceret at flytte babyer i størrelsen fra 2 kilo til 3 kilo. Så dem har vi en ordning på, at de bliver flyttet dagen inden. Men ellers så flytter vi børneafdelingen, og så de andre afdelinger efterhånden. Kirurgi, fordi at de kan risikere at skal opereres. Så dem har vi planer om at flytte som noget af det første. Der kan jo komme nogen i løbet af natten inden blindtarmsbetændelse eller noget andet, som skal opereres i Gøstrup, og det skal vi være klar til. Så det er rækkefølgen. Og parallelt med det er psykiatrien så. De er hurtigere til at flytte deres patienter, fordi de kan være flere i transportmidlerne. Ja. Og så ved jeg ikke lige, om min kollega... Ja. Jo.
Så kommer du og får lov til at få pegepinden. Ja, tak. Tak for det. Ja, altså vi for det første så glæder vi os til at komme i gang. Nu er vi stået i startboksen længe og glæder os til virkelig at komme i gang. Sådan som det er nu, så kører vi jo tæt parløb sammen med somatikken. Langt hen ad vejen, så er det fuldt integreret. De to slide, hvor vi står begge to på siden, er et udtryk for, at det sker i et meget tæt samarbejde. Vi har så den opgave her, at vi allerede fra i næste uge, der påbegynder vi flytningen af vores ambulante funktioner, de ambulante funktioner, vi har i Herning. Der begynder vi at flytte i næste uge, og det er både vores børne- og ungdomspsykiatriske ambulatorie, vi flytter der, og det er også vores voksenpsykiatriske ambulatorie, vi flytter. Børne- og unge flytter vi sådan stort set en til en på dagen, og voksenområdet flytter vi sådan i flere omgange, fordi der har vi forskellige klinikker, og der flytter vi den klinikvis, sådan at de kommer ud på samlet vis. Så er vi til stede i Gødstrup med vores ambulante funktioner. Så den 20. marts, en skelsættende dag, der flytter vi vores patienter, der er indlagt. På tilsvarende vis, som det lige er blevet beskrevet, så har vi sådan en minutiøst gennemgang i ugen op til, hvilke patienter har vi, hvilke patienter må vi forvente, der er brug for, at vi flytter med til Gødstrup, og hvilke patienter kan udskrives, eventuelt udskrives fredag, og så komme igen om mandagen. Det er også en mulighed, der er. Så der laver vi tilsvarende en gennemgang, og også om natten, hvem er kommet, og hvem skal flyttes med til Gødstrup. Vi har så lavet den aftale med de øvrige psykiatriske afdelinger i regionen, at modtagelsen af vores akutte patienter i weekenden, altså fra lørdag middag til mandag morgen, der har vi en plan for, at de her akutte patienter, der ellers ville være kommet i Gødstrup, placerer vi så som indlagte på særligt to andre afdelinger, sådan at de varetager den opgave i weekenden. Det har vi ønsket, fordi det kunne give god mening i forhold til de patienter, vi har. Grunden til, at de skal flytte, det er, at sygdomstilstanden er sådan, at de skal være indlagt. Og der kan jo godt være patienter hos os, som bliver lidt bekymrede eller urolige for, hvad er det egentlig, der skal ske, og kan jeg nu finde ud af det, og hvilke tanker, der ellers kan ramme en, når man enten er svært deprimeret eller svært psykotisk. Så det er det, der sker der i weekenden. Og dagen efter, altså om mandagen, der har vi et sengeafsnit i Viborg. Og til jer, der kan huske det, så havde vi jo et sengeafsnit i Holstebro for års tilbage. Vi lukkede, og der blev nogle af de senge midlertidigt placeret i Viborg. Og de skal så hjem i egen fold, og det gør vi så om mandagen. Der har vi en stærk formodning om, at det er meget få patienter, det drejer sig om. Det er måske 2-4 patienter, fordi de laver på tilsvarende vis en gennemgang af patienterne, og så flytter vi dem der. Så de kommer dagen efter. Og så samme dag om mandagen, så begynder vores akutte modtagelse igen at tage imod akutte patienter. Og så er det egentlig i fuld drift, og så lukker vi ned i Herning. På tilsvarende vis, så ruten er lagt fast. Vi forventer, at det er absolut maksimalt 60 patienter, der skal flyttes. Jeg har før udtalt omkring 45 stykker, og det tror jeg nok bliver et mere sandsynligt tal end de 60. Og det foregår i første omgang som bustransport. Det er de erfaringer, vi har trukket på, da vi flyttede fra Risskov til Skejby. Og det fungerede fint. Så det er sådan hovedtransportkilden. Så har vi også minibusser i det omfang, at der kunne være brug for, at man sidder lidt færre. Og så har vi også mulighed for assistance, hvis der er personer, der af forskellige grunde skal flyttes som enkelt person. Det kan være, fordi sygdomstilstanden er så alvorlig, som den er. Eller der kan være en enkelt patient eller to, der er underlagt nogle retslige foranstaltninger, der gør, at vi skal have politiets assistance til transporten.
Ja, vi går dem igennem, og det bliver en lægefaglig vurdering, hvilke patienter, der kan transporteres på hvilken måde. Og så starter vi op klokken 7 om morgenen, og så flytter vi et afsnit ad gangen. Der er personale, der følger med i bussen, og der er personale, der står i Gødstrup og tager imod, sådan at, at der hele tiden er vant personale sammen med de patienter, som, som personalet kender, og vice versa. Der er en fordeling, hvor vi er cirka én medarbejder per tre patienter, og det, der har vi sådan en buffer, det kan vi justere lidt med afhængig af, hvor syge patienterne er, eller hvor få patienter vi har, der skal flyttes. Vi har forsøgt, og det er også på baggrund af de erfaringer, vi gjorde os i forbindelse med Rigskov-Skejby-flytningen, at orientere vores patienter og også vores pårørende i god ro og orden og i god tid, sådan at man kan begynde at forestille sig, at nu sker der et skifte i min lokalitet. Der er der en psykiatri gødstrup.rm.dk hjemmeside. Det svarer stort set en til en til den regionshospital her har. Der kan være lidt andre oplysninger, men genkendeligheden er fin. Så der har man langt hen ad vejen kunne finde de oplysninger, der skal til. Der er blevet uddelt flyers og på anden vis annonceret over for den enkelte patient, men også i pressen, som I nok har noteret jer. Og det er så bare pendangen til regionshospitalet. Jeg tror, det var det. Okay. Tak, Claus. And now, Jason, maybe you will share with us. Sure. Hi, everyone. I'm Jason Mitchell, I'm Vice President of Healthcare Relocations. Good to see some familiar faces from last time. We're coming off a really big high from, of course, the Holsterboro move that we felt was a really great experience. We went home for a quick rest, our moving team. We did about 12 days back in Canada and just tried to fatten back up and prepare our bodies for another couple of weeks of grinding out through the move. But we also understand that the staff that are working at the new hospital also have their own challenges and after the move and preparing their departments for, of course, the new patients that arrived from Holsterboro, but of course, the soon-to-arrive patients coming from Herning, which adds some complexity moving into a fully functional hospital at this point. So it's good to be back, and we're ready for that. We saw a lot of preparation at Holsterboro, which was incredibly encouraging. We saw move coordinators that worked incredibly hard over the last 3 years to prepare their departments to move. And of course, that was facilitated by Jakob and his team. And we've seen a lot of that transition into Herning as well in our first couple of days here. First day was on site yesterday, and we're starting to prepare the departments with packing equipment and those types of things, no differently than Holsterboro. But we're starting to see those first images of the preparedness of the teams, and so we expect a lot of those same efforts here as we saw in Holsterboro. You know, it's funny, you spend 2 weeks learning Holsterboro, you learn every single room. You start and it looks confusing for all of us because we're, you know, when you arrive to a new hospital, several thousand rooms, for a lot of my staff, it's completely unfamiliar. And then you get 10 or 12 days into it and you can tell one of our staff to find the third storage room in psychiatric ward and they'll run and go find it quite easily. So we have to start that process again, and that begins yesterday with our sort of mental mapping of Herning and learning this whole new building. But it's a few thousand more rooms, and it creates a whole new challenge for us. So we really have to let go of all those mental maps from Holsterboro and create these new ones here at Herning. We, you know, in terms of some of the differences between Holsterboro and Herning, we've removed some of the complexity that came with the move at Holsterboro, with the geography, specifically the distance between the two sites, which created some really unique challenges. But I think it's pretty fair to say we've also gained some complexity here, where now we're moving into a fully functional hospital for the first time, and we have an active move team in the new hospital that's trying to operate, you know, while patients and pedestrians and staff are now active in the building. So that's a new challenge for us. And then, of course, with Herning, some of the complexity within the inpatient wards themselves. We have neonatal intensive care, of course, psychiatry, oncology, some of the departments that we didn't see at Holsterboro. So there's
we may have shed some complexity in terms of logistics, but probably taken on some complexity in terms of patient acuity and those types of things. We had enormous volumes out of Holstebro. Just a quick statistic, I think we did over 8,000 chairs just from Holstebro alone, and that equated to over 400 trucks that we moved over the course of those 2 weeks. I had staff that recorded over 300 kilometers walked in those 2 weeks at Holstebro and at the new hospital. And it's fair to say I expect those numbers to go up about 20% here. So we're up for the challenge, but we know very much what's in front of us. And I think we're in a good place based on what I've seen the last couple of days. Okay, thank you. Just a brief comment. I don't think your staff, they don't walk, they run. Okay, thank you, Jason. Så, hvad hedder det, inden Finn han lige kan sige noget om, om præstens, jeres muligheder for at spille sammen med os i de her dage, så hvad hedder det, vil jeg bare lige tilføje, at, på selve flyttedagen, den 20., der etablerer vi sådan et kommandocenter, hvor vi samler beslutningskompetence fra præhospitalet, fra politi, fra IT, fra de hospitaler, der skal flytte. Der vil også være noget kommunikation knyttet på. Vi har nogle interne kompetencer i form af nogle drift og tekniske folk, som kan overvåge, om det hele nu går, som det går, eller skal gå. Og den der lille kommandoenhed, den vil som sagt overvåge fremdriften. Har vi styr på det? Er der noget, der skal korrigeres? Der var ikke så meget for dem at lave sidste gang, og vi håber, det bliver på den samme vis den her gang.